politiske fange, kriminelle er fra, kom i gang. Der er sket rigtig meget siden sidst du var show. Der er rigtig mange skurre, der har brugt landets lov. Kan det blive tid før vi efterlige personer? Sidder der med tænder, når vi stod i telefoner. Jeg har beskrevet almindeligt, vi har også brug for din. Nummeret er 91, svin. Politi, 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 TV. Var klar med telefonen, du kan selv være med. Politi, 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 TV. Gemmer der sig ikke, lille passer dig måske. Men den første politiet stopper ikke her. Nu vil de folk have det findes ikke mere. Du bare se etik, jeg skulle da håbe, at du var dannet. Så politiet bruger vores, jeg giver lidt gerne. Vi kan komme overalt, før vi rømmer presse. Så stopper bare der også i hånden, hvad vi interesse. Du siger brug for materiale til at fælde til dagen. Så udleverer vi da gerne, hvad vi lægger ind med. Politi, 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 TV. Var klar med telefonen, du kan selv være med. Politi, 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 TV. Gemmer der sig ikke, lille passer dig måske. Velkommen til at se og tør, smut frem. Hvem bliver den anden, når den fjerde statsboks slået sammen? Er du skyldig ikke med hente ud, kan vi virkelig ikke love. Til gengæld garanterer vi et underholdende show. Politi, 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 TV. Var klar med telefonen, du kan selv være med. Politi, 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 TV. Gemmer der sig ikke, lille passer dig måske. Politi, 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 TV. Politi, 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 TV. Politi, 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 TV. Presser eller presser, den første kamp, der